Man kunne virkelig se på jeres jubel til sidst, at det her det betyder utrolig meget for jer. Hvor stor er den her sejr for jer? Den er stor. Den er rigtig stor. Det er en kæmpe turnering. Det er selvfølgelig nogle lidt andre omstændigheder, der gør, at vi får lov til at stå her, end nu er vi her. Og det er selvfølgelig klart, at Kim Anders er et verdensklassepar. Det har vi ikke rigtig slået før. At gøre det på hjemmebane, gøre det mod et dansk par, gøre det med nogle af de ting, vi har kæmpet med i den seneste periode. Der er rigtig mange ting, der spiller ind i, at det var en kæmpe lettelse at vinde sådan en kamp. Havde I turde håbe på den her sejr, da I stod op i morges? Ja, det synes jeg. Altså, hvis ikke vi tror på det, hver gang vi går ind på banen, så tror jeg, vi stopper med at spille. Vi er selvfølgelig godt klar over, at vi er underdogs, og det er en hård kamp, vi skal op imod. Men hvis ikke vi havde tro på det, så har vi ikke gået ind på banen. Så helt sikkert, vi havde håbet på det.